Hej alle sammen, mit navn er Oscar, og velkommen til den her video. I den her video, der skal jeg fortælle jer om, da mig og Julie Sofia, vi var inde på Rådhuspladsen i København, hvor vi lavede den her kampagnefilm sammen med Fanta. Det var lidt svært at filme vlog på dagen, så jeg har ikke fået filmet særlig meget, men jeg havde tænkt mig at lave en video, hvor jeg sad og fortalte om dagen, og så samtidig ligesom viste jer nogle klip, som jeg havde filmet, da det ikke regnede. For det regnede rimelig meget på dagen, men det var stadigvæk mega sjovt, så det hele startede med, at mig og Julie Sofia, vi mødtes på Rådhuspladsen kl. 12.30, og der skulle vi altså i gang med at lave det her kampagne for Fanta, og vi skulle rende rundt på Rådhuspladsen. Vi fik sådan en orange Fanta trøje og kasket på, eller sådan en t-shirt. Det var super grinerende, vi rendte bare rundt i fuldstændig orange tøj og bare lyste helt op på, hvad det hedder, Rådhuspladsen. Det var rimelig akavet og grænseoverskridende til at starte med, men samtidig var det også virkelig grineren, fordi altså, der var nogen, der fik et chok, og der var, der var faktisk de her to piger, tror jeg, hvis nok jeg husker, som troede, at mig og Julia, vi ville sådan komme og hælde Fanta ud over dem. Så de her piger, sådan mig og Julia, vi kom bare løbende. Og bliver bare råbt, Fanta fotobomb! Og så de her piger, de hopper bare ud til siden. Og så stod vi lige og snakkede sådan kort med dem efterfølgende. Og det var fordi, de troede, at vi bare kom løbende og ville hælde det her Fanta ud over dem. Det var nok meget godt, vi ikke gjorde det. Altså, vi rendte rundt både på dagen og brugte appen, men vi rendte også rundt og brugte rigtige Fanta-flasker. Fordi på Fanta-flaskerne er der placeret sådan et logo, eller sådan nogle små klistermærker. Nogle af dem er sådan en rumraket, og nogle af dem var sådan en taleboble, og noget i den stil. Og så havde Fanta sat sådan en kæmpe skærm op. De har jo lavet den her app til telefonen, så hvis man havde en telefon, hvis man havde en telefon. Det er der jo ingen, der har i dag. Jeg viser lige nogle klippe, mens jeg forklarer det her, hvor jeg rent faktisk står og bruger appen, hvor du kan gå ind på din telefon, skrive fanta.dk, så du kommer ind på den her app, og så kan du så uploade et billede, du har taget. Så det kunne være et billede sammen med dine kammerater, eller et billede, som vi for eksempel tog her, hvor at vi brugte Julias veninde til sådan at stå på hovedet. Og så kan du altså tage det her billede, og så kan du placere de her forskellige Fanta-dåser på billedet. Så der er alle mulige forskellige, altså der er sådan virkelig mange at vælge imellem. Alle mulige forskellige sjove ting, som du så kan prøve ligesom at blande ind i dit billede, som du har taget. Og så efterfølgende, så kan du så klikke videre. Og så laver den et billede til dig, som du så kan bagefter gemme ned på din telefon, og så kan du uploade den på Instagram, og så kan du så hashtagge det med Fanta fotobombe. Altså, der er ikke nogen tvivl om, at vi unge mennesker, vi deler jo kraftigt med milliarder af billeder på nettet hver eneste dag. Så hvis du har taget et eller andet sjovt billede med din kammerat, og lige tænker, at han skal have en Fanta hen over numsen, eller hen over hovedet, eller et eller andet af den stil, så kan man jo bruge den her app. Jeg fik lige noget med mit øje der. Nøjeren. Der er blevet optaget en video på dagen, hvor vi havde sådan et filmhold, der rendte rundt og optog os, mens vi gjorde lavede de her Fanta fotobomber. Der kommer et link nede i beskrivelsen, så snart den video er kommet ud. I kan også tjekke Julie Sofias vlog ud, der kommer også et link i beskrivelsen. Men i hvert fald tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, I nød at se med, og så ses vi i min næste video. Peace out.